Nordfynskoret er et firestemmigt kor. Vi synger både rytmiske sange og klassiske sange. Nogle sange lærer vi hurtigt, andre sange er der lidt mere udfordring i. Vi tager gerne ud og synger til arrangementer. Det er en stor fornøjelse. Men det vigtigste er, at vi har det sjovt, når vi er sammen til koraftenerne, og vi hygger os, både mens vi synger og i kaffepausen. Selvom man er træt efter en lang arbejdsdag, så kommer man altid i godt humør af at synge i Nordfynskoret. Jeg hedder Henrik, og jeg er leder af Nordfynskoret. Hvorfor kommer folk her? Jeg tror, det er fordi, de godt kan lide hinanden. Så kan de selvfølgelig godt lide at synge. Og så uden at de ved det, så kan de også godt lide en musikalsk udfordring. De kan faktisk godt lide at lære nogle sange, som de ikke troede, de ville kunne lære. Synge det flerstemmigt. Og så opdage, hov, nu lyder det skide godt. Og det lyder ovenkøbet så godt, at andre mennesker synes, det er lækkert at høre på. Ja, så har vi det altså rigtig sjovt i koret. Bevares, der kan være nogle drillerier, basserne og tenorerne imellem, men vi har det altid sjovt, og der er kage til kaffen, hvis der er fødselsdag. Nordfynskoret optræder gerne ved forskellige offentlige arrangementer som grundlovsdag og Sankt Hans. Og i det hele taget, så elsker vi at synge for andre mennesker, så derfor kontakt os gerne, hvis I har interesse. Har du lyst til at synge sammen med os? Du behøver slet ikke at kunne noder. Så kom op på Glavendrupskolen i gymnastiksalen. Vi synger om tirsdagen fra klokken 7 til et kvarter over 9. Så spidser vi munden og